Ej, det var en boble. Hvem er du? Næsten. Hvem er du? Det er okay. Er du forkælet? Kan du sige atju? Kan du sige atju? Atju! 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 Kan du sige det? Atju! Atju! Ja, sådan. Du kan ikke en. Atju! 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 Ja, hvor du går til det. Må jeg heller lige give dig en lille guffe? Ja. Det var ikke ja. Atju! Atju! Kom så.